det fedeste, det er at sidde ved hul 16 og følge med. Og når folk, når de spillerne kommer, så enten så kan de kaste en bold ud, eller nogle kasketter. Ja, bare den gejst, der når de sådan kommer og klapper det hele. Det er ekstremt hyggeligt at enten gå rundt og følge nogle golfspillere, man rigtig godt kan lide. Ellers, som vi gør, sidde ved hul 16 og følge med, hvad der sker. Det er det første år, vi er her, og vi havde selvfølgelig forventninger om, at det kunne være godt, men det har været bedre, end vi ventede. Det er sjovt at komme tæt på og se spillet stå lige ved siden af, når en bold den er røget ud i roffen, og hvordan de kommer ud og opleve virkeligheden på en anden måde, end når man ser det på golfkanalen. Jamen, det er sjovt at være her, og jeg synes, at det er et fantastisk område at gå rundt i. Og jeg synes generelt, der har været en god stemning, og jeg synes, i forhold til, når man sidder og ser fjernsyn, så er der også væsentligt flere mennesker her, end der er i til mange af de andre turneringer. Naturen er anderledes, der vi kommer her, og så virker det som om, at der måske er mere sammenhold, egentlig, når man kører rundt. Altså, kommunen står mere sammen om tingene, end de gør det, hvor jeg kommer fra. Det har været rigtig, rigtig fedt. En helt vildt god oplevelse. Anderledes end bare alle mulige andre små turneringer. Det er bare hele stemningen, at alt det her med danske flag og alt muligt, det synes jeg virkelig gør, at det giver en virkelig fed stemning.